Morten og Solus får en chance igen, for det var efter, at vi havde flyttet bilen væk fra det måske lille hul eller lille markering. Vi skal lige have bilen til at stå helt lige. Kom så, Thomas! Thomas! Kom så! Sådan, Thomas! Kom så! Kom så, Thomas! Kom så, Thomas! Woo! Kom så, du kan godt! Kom så, Thomas! Det er flot! Kom så, Thomas! Ja, det er flot! Woo! Det er bare fantastisk, det der. Sådan, Thomas! Sådan! Ja!